Vi har fået grundstofferne magnesium og calcium. I vores første reaktionsskema indgår magnesium. Det vil sige, at vi har 1 magnesium og 2 saltsyreatomer, og så får vi magnesiumklorid og brint. Der er 2 hydrogenatomer i brint, så derfor for at afstemme vores reaktionsskema, så skal vi i hvert fald have 2 saltsyreatomer. I vores magnesiumklorid der indgår der så 2 kloratomer, så det passer også fint med, når vi afstemmer vores reaktionsskema. Så det vil sige, at 1 magnesium plus 2 saltsyreatomer er lig med magnesiumklorid og brint. I vores calciumreaktionsskema, der har vi calcium og 2 saltsyreatomer. Det bliver så til calciumklorid og brint. Og igen for at afstemme vores skema, så skal vi have 2 hydrogenatomer. Det har vi i vores saltsyre, hvor vi har 2 af. Og så har vi 2 kloratomer, hvor vi så også får det fra vores hydrogen, saltsyreatom. I skalmodellen fra magnesium, så har vi 3 skaller. Det består af 2 i den inderste, 8 i den næstyderste, nummer 2, anden skal, og 2 i den yderste skal. 3 skaller og 2 i den yderste skal, det vil sige, at den er i hovedgruppe 2 og i periode 3. Calcium har så 20 elektroner. Den har 4 skaller, så de ligger i 2 i den inderste, 8 i den anden, 8 i den tredje og 2 i den yderste. Den har 4 skaller og 2 atomer i den yderste, elektroner i den yderste, så har den anden hovedgruppe og 4. periode. Calcium det fås blandt andet fra mælk og kalktabletter, og det styrker tænderne og knoglerne. Magnesium findes i mad, meget i brød, og det hjælper med kroppen stofskifte og at musklerne fungerer.